Før man går i gang med en fældning, er det vigtigt at have sin personlige udrustning i orden. Det handler både om sav, sit sikkerhedstøj og førstehjælp, hvis noget skulle gå galt. Og ellers andre redskaber som fældejern, hammer osv. I forlængelse af det rent sikkerhedsmæssige, så er der jo det rent arbejdstekniske. Og der anbefaler vi, at man søger rådgivning, undervisning hos AMU-center eller skovskolen. Det første vi gør her nu, det er at bestemme træets tyngdepunkt. Det kan nemlig fortælle os, hvad vej træet helst vil gå, eller dets naturlige faldretning. Vi bestemmer træets tyngdepunkt ved at gå rundt om træet og kigge op. Og her, hvor jeg står nu, når jeg kigger op, der kan jeg se midten af den store krone. Og derfor kan jeg også bestemme, at træets tyngdepunkt er på den her side af træet og en lille smule til højre. Til højre for den ønskede faldretning. Vi har i terrænet markeret den ønskede faldretning med landmålerstok,